Jeg står her i Måløv Genbrugsbutik fra Danvision, og det har været en stor fornøjelse at komme rundt og blive vist rundt her i den her genbrugsbutik, hvor at Lis og Annette og Inge har været her og vist mig rundt, og jeg har selv været rundt, og jeg har været med til prisfastsæt og været med til at skulle sælge varer og har mødt kunderne, og jeg vil bare sige, at de frivillige her gør et kæmpe arbejde. Super glad for det. Det gør en kæmpe forskel. Vi kunne faktisk ikke have vores internationale arbejde uden vores frivillige. Det er fantastisk, at de kommer og stiller op og gør arbejde. Og i tykt og i tyndt er de her og gør den her forskel for verdens fattigste, for dem vi gerne vil hjælpe. Så det er vi meget glade for. Og vores arbejde i Danmission, som de er med til at støtte, det går jo til blandt andet at redde skoven i Cambodja. Det går til, at vi har bedre vandforbindelser i Egypten. Det går til at beskytte børn i Syrien. Det gør til at skabe fred i Tanzania. Alt det takket være de frivillige, som gør et fantastisk arbejde, og det er vi meget glade for i den mission.